Tiramsus i de gode dage forbi. For der er ingen substitutter til min Papa Junior. Fattigdom smager godt, så når jeg selv siger det er bare så god. Ja, når jeg selv siger jeg vil have en mere. Som min bestilling lyder. Jeg vil have en Whopper, siger jeg til mig selv. Jeg tager den take away for at spise den derhjemme. Jeg tabte sulten, da jeg tændte med læg. Fik kunstig og diabetes, så nu skal jeg hjem. Ved med medicin og tage insulin. Har for høj BMI på Whopper, det kan jeg lide. Medicin, statsstøtte, maksimerer mine. Stat, kom nu her, subsidierer mig mere og mere. Hver forleden dag, så jeg med på min bæk. Yndlingsbrug på Burger King, fik jeg en rejsning. Hvad er det jeg ser? Er der virkelig rotter her? De løber rundt på noget og få. Må jeg tilstå med mundfuld i Whopper. Når vi køber en rotter. Den Whopper, den spiser så. Føler mig tip-top. Endnu et skud. Insulin i min hud. Alt andet lige Novo Nordisk, de bliver rig. Inflation stiller alle mine penge. Det gør mig ingenting. Blikke på min top. Og når jeg skyder insulin i min hud, bliver jeg tømt på tilskud. Statsstøtte, jeg gør. Jeg har ikke råd til olie eller dyr sushi. Luksusgoder, nej tak. For der er ingen substitutter til min Whopper Junior. Fattigdom smager godt, så når jeg selv siger Spurs. Ja, når jeg selv siger oh yeah. Så min bestilling